Jeg stemmer SF, fordi de har den bedste grønne profil. Fordi det er bedre for ældreplejen end Blå Blok, de har været. Fordi jeg ved, at de kan give os en ordentlig folkeskole. Fordi jeg kan lide partiets sociale profil. Fordi det er tilladt at tænke på andre end sig selv. Velkommen til Sønderborg. Jeg stemmer SF, fordi det er bedste til mennesker. Der er plads til regnbuefamilier af alle farver. For at få rettet op på den sociale ulighed, der er i samfundet. Fordi vi har brug for en ny integrationspolitik. Jeg stemmer SF, fordi at Socialdemokraterne har brug for et stærkt modspil fra et grønt miljøparti, som vil sætte bæredygtigheden og klimaindsatsen først. Fordi at jeg mener, at vi har brug for en ny regering i Danmark. En regering, der tør investere i uddannelse, der tør sætte gang i væksten igen i Danmark, så vi kommer ud af krisen.